Mit navn er Søren Abo Jensen, og jeg skal vise jer en meget kort video omkring web services i vores Digital Asset Management system. Og det er sådan, at vi har valgt at lave et meget åbent system, hvor det så skal være mulighed for, at man kan arbejde med de her web services. Det vil sige, at man skal kunne hente data ud af sine systemer på andre måder end blot ved at logge ind gennem brugerinterfacet. Første forudsætning for at være på plads er, at man konfigurerer sin Digital Asset Management løsning. Og det gør man ved at logge ind i systemet. Prøv lige en gang til. Sådan. Og så sætter man en bruger op til at være den, der skal logge ind. Det er sådan, at der er masser af rollebaseret sikkerhed, og derfor skal vi vide helt specifikt, hvilken bruger, der skal logge ind via webservicen for, når der skal hentes materiale tilbage. Så skal vi selvfølgelig vide, hvilket materiale, der skal hentes tilbage. Vi kan se, at den lige hænger lidt, for jeg tillader mig at tage den på vores server. Kommer her. Og så vælger jeg eksempelvis, det kunne være en administrator for et eller andet. Og man kan se hernede, kan use DDown Web Services, den hakker man af til. Og så kan man udfylde brugernavn, password og bekræfte password. Når man har gjort det, så kan man lave et lille program, der kan hente data ud, at man kan bruge, som man har lyst til det. Og det her program, som jeg lige har lavet her, det består af 3 trin. For det første, så vil vi gerne lave en søgning. Jeg har et brugernavn og password, og så siger jeg, at jeg vil godt se alle produkter, hvor ordet de Yellow indgår, eller alt content, hvor Yellow indgår, jeg klikker. Jeg har med det samme 3 dokumenter. Jeg markerer gult top, så kommer næste. Det er, at man kan hente materiale ned, og man kan konvertere det, så man får det for eksempel i den størrelse, man har lyst til. Og det sker on the fly med den her web service. Vi har andre web services, hvor det kan ske cache, så man ikke skal sidde og vente med. Det er hastigheden på fra et 28 MB stort billede, der i fuld størrelse ser sådan her ud. Den tager lige lidt tid om at hente ned. Der er trods alt lidt data, så kan man se. Man kan kun lige se, at hjørnet er så god kvalitet af billedet til at komme ned i en opløsning på f.eks. 200 pixels i højden. Sådan der. Jeg kan også vælge at gemme til en fil, og så kan jeg selvfølgelig gemme tingene. Basalt set findes der flere forskellige web services herinde. Der findes nogle, hvor man kan cache noget indhold, der findes, hvor man kan hente enkelt indhold, der findes, hvor man kan hente information om indholdet, for eksempel få alle metadata ned om indholdet, og så kan man bagefter så begynde at sige, så vil jeg hente det her billede, det her billede og det her. Det er en hurtig og effektiv måde at koble på sit system og hente materiale på. Så det er sådan, man arbejder med web services.